Jeg klæder af. Hvorfor? I skal i bad, det er min første betingelse. Jeg har ikke gjort noget nu. Mit betingelse nummer to. Først vaskes. Hvad hvis jeg skider ind i de der betingelser? Og bare tager jer? Så skriger jeg. Og så kommer der to vagter, der skyder jer. Så min belønning. Vi mangler bare en sidste betingelse. Den ligger der. Nej, det skal jeg ikke. Har jeg aldrig været med en kvinde, der vidste, hvad hun ville have? Eller hvad? Så har jeg aldrig været med en kvinde. Hej da. Med mange. Men jeg siger, så har jeg aldrig været med en kvinde. Så har jeg bare været med jer selv. I skulle prøve det. For mig. Jeg ser ingen sorte kvinder. Kvinder og mænd, sorte, hvide. Er det ikke så meget? Er du ikke så smålig, Tordenskjold? Vi kører trods alt Hamborg 1720. Hvor længe var vi på søen sammen? 5 år. Der var krig, død, pis og lort. Det er sådan noget, der bringer mennesker tæt sammen. Hvad er det med dig, Peter? Du har aldrig set andre end dig selv. Hvad siger du? Dønekilden. For dig er det bare et cirkusnummer. Abracadabra. Hvem er du? En hårde buk. Nej!